Herr Peder er på vej hjem fra Tinge. Derhjemme møder han Kirsten. Goddag, fader. Goddag, skat. Jeg er så mega ked af, at du har lovet mig væk til ham der Halave. Jamen, sådan er det bare. Jamen, jeg vil meget have lov at giftes med herr Jon. Fy for helvede. Kom, Kirsten, nu går vi ind og forbereder brylluppet. Jeg vil med. Fanden. Hvorfor skal du altid være så irriterende? Sådan er jeg født. Nu tror jeg, hvis du skal til at sove. Godt. Okay, godnat. Lad os gå hjem nu, Jon. Du skal til at sove. Hov, Jeg tror lige, jeg skal hente det her, Jon. Hey Kirsten, vi glemte da, hvis der snører din snørelænke op. Nå, jo. Det er jo også rigtigt. Men du kan sidde og vente på mig. Ja, selvfølgelig. Tak. Sådan. Nu vil jeg lægge mig hen. Har de lyst til at gøre ind i mig? Selvfølgelig. Jeg går lige hen og lukker døren. Det er så bare i orden. Jeg venter lige her. Så, lad os sove. Lad os ligge her. Ej, min tid. Hej, konge. Der er nogen, der har sovet med min kone. Og det kan... Gentag lige dette. Der er nogen, der har sovet med min kone. Det kan vi da ikke have. Lad hellere dronningen afgøre, hvad der skal ske. Ja, hvad siger vi så? Der er nogen, der har sovet med min kone, dronning. Nej, det kan vi da ikke. Hey, her i mit dejlige land. Nej. Det burde næsten se her ved en spækring. Ja, det lyder som en god idé. Det lyder som en god idé. Ja. Det skal vi gøre. Det gør I morgen. Ved solopgang. Det var sådan en, der kom. Så står Kirsten og Jon sammen hver dag resten af deres liv. Du har lovet mig væk til ham der Halave. Jamen, sådan er det altså bare. Jamen, jeg har meget have lov at giftes med ham her Jon der. Nej, det gider jeg ikke have. Fy for helvede. Jeg hopper bare. Jeg kan ikke finde på noget til. Så hopper de bare. Så, Kirsten. Nu skal du vist til at sove. Godnat. Så, lad os gå nu. Og Kirsten, vi glemte vist at løsne din snørelænk. Ja. Nej, kampen begynder. Bang! Nu tror jeg, hvis det er på tid, du skal sove. Vi skal nemlig ud til bådpladsen igen. Okay, godnat skat. Lad os gå. Farvel, Jon. Og Kirsten, glemte du vist at løsne din snørelænk. Ja, du. Hvad helvede.